René Strange. Ja, vi skal jo se at få dig i gang igen. Og jeg har nogle ting med her, som vi lige kan kigge på. Altså, hvis du har noget på en kaserne, så vil det klart være fedest. Ja, her har vi da et job i Superbrusen. Skal jeg flaskedreng? Du skal ikke være flaskedreng. Du skal sætte varer på hylderne. Du skal rydde op i lageret, og det bedste er, at du kan starte allerede i morgen. Hvad siger du til det? Fedt. Perfekt. Du skal se, vi skal nok få dig på skinner igen snart. Hallo? Hallo, hvem er det? Det er mig. Ved du hvad, du skal stoppe med at ringe her. Jeg vil bare gerne se ham. Nej, René. Han er min søn! René, du er arbejdsløs, og du drikker. Ja, Du fungerer bare ikke. jeg skal have sådan en møde, og jeg jeg får et job. Anna, lad mig lige tale med ham. Jeg vil ikke tale mere om det. Du må få styr på dit liv. Så tager du den her, og sætter her, sådan her, og denne her, sætter ind sådan her, og så fortsæt. Nej, altså, forsiden ud af. Sådan. Godt. Og sig til, hvis du har brug for hjælp. Ja. René? Hvad laver du her? Jeg arbejder her. Så, Det er godt for dig. Anne, vent. Lad nu være med det der. Jeg vil bare gerne se ham jo. Altså, du sagde jo, hvis jeg fik et job, og jeg tog mig sammen, altså, så kunne jeg se ham. Alt går bare så meget bedre nu, altså. Okay. Okay? Okay, men så skal jeg også være der hele tiden. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig skal du være der. Det er da klart. Vi skal da være os tre, altså. Okay? Så ses vi, ikke? Jo, hey. Hej Kasper. Hvor er det godt at se dig igen. Hvordan går det, René? René? Er han sur i dag, eller? Nej, det tror jeg ikke. Du er da meget glad på vej hen, ikke skat? Jeg bliver nødt til at tage den. Er det okay? Ja, selvfølgelig. Nej, det er det. Bang! Bang! Kom nu ind i bilen. Sådan. Ind med dig. Tag din sele på. Tag din sele på, sagde jeg. Du skal høre efter, hvad jeg siger.
for helvede. Mor. Mor. Vi skal op og hjælpe ham. Okay. Så skal du også love mig en ting. Du skal love mig, at du bliver siddende her fuldstændig stille. Du skal ikke med. Du skal blive siddende her. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja. Godt. René? René? René, for fanden, hvad laver du? Hvad sker der? Hvad sker der? Okay, slap nu af. Slap nu af, roligt. Slap nu af. Slap nu af, hvad laver du? Kan du høre mig? René? Okay. Jeg ringer efter hjælp, okay? Okay. Så helt stille. Slap af nu. Så ringer jeg efter hjælp. Hallo? Jeg skal bruge en ambulance. Jeg hedder Anne. Det er Anne. Kan du se mig? Kan du se mig? Kan du se mig? Nej, han er okay. Kan du se mig? Han er rigtig dårligt, så det er godt, så vi kan skynde jer lidt. Kig på mig. Kig på mig. Se mig. Det skal nok blive okay. Det skal nok blive okay. Det skal nok blive okay. Okay. Det skal nok blive okay.